hedder Michael, og jeg er pædagog. Så har jeg arbejdet på almindelig SFO, både kommunal og privat. Og så har jeg arbejdet på dagbehandlingsskole, en lille privat dagbehandlingsskole. Jeg er praktiker, men det er jo lige nok det, der var mit speciale. Altså, hvad er det af praksis, alle de benspænd, alle de barrierer, der er, når man gør det, som vi gør. Så blev jeg så pædagogisk konsulent, og har så de sidste 8 år været det. Det er det, der sådan er min baggrund. Det er sådan praktikernes tilgang til det, kan man sige. Det er en, der hedder vil ikke, kan ikke. Det er et mindset hos personale, hos forældre, at mennesker, der den findes i forskellige versioner, men mennesker, der kan indfri andres forventninger, de gør det, hvis de kan. Børn, der kan opføre sig ordentligt, de gør det, hvis de kan. Personale, der kan gøre det rigtigt, de gør det, hvis de kan. Og så er med, at det ikke er, fordi man ikke vil være ordentlig over personale, eller lave sine lektier, eller sådan noget. Men det er, fordi der er nogle omstændigheder, der gør, at man ikke kan. Men hvis man har den tankegang, at børn, borgere, beboere, unge, de gør det bedste, de kan, så er der mange ting, og det lyder sådan lidt, hvad skal jeg sige, fokus-fokus-agtigt, eller det kan du sagtens sige, men så er der mange ting, der allerede der er løst. Hvis vi kan undgå en fysisk magtanvendelse ved og så gå ind, altså bare lige holde 3 sekunders pause, eller beholde brillerne på, når man går over og hjælper, i stedet for at tage dem af, fordi man tænker, at det her det bliver nok voldsomt om lidt, eller tjekke, hvad for et bæltespænd man har på, eller alle de der ting, som jo tidligere, fordi tidligere var der praksis, hvor der var, altså jeg har været i setups, hvor vi havde fysiske magtanvendelser dagligt, og der bliver sådan en set med nutidens øjne, sådan en grotesk almindelighed i det her. Den dagbehandlingsskole, jeg var på, der kan jeg huske det møde, hvor der var 2, der havde været afsted på et kursus i noget, der hed Lov og Rav eller et eller andet, vi kunne dårligt udtale det. Og de fortalte om det en aften, og jeg vil våge påstå, at dagen efter, der nedsatte vi magtanvendelsen med 50%. Fordi vi som rent praktisk, der var nogen, der sagde, vent lige lidt. Og så ventede vi lige tal til 10. Ja, altså når jeg fortæller det her, så lyder det sådan helt simpelt og helt, men lige vente. Lige have den tanke, at nu gør han det bedste, han kan. Og det er meget uhensigtsmæssigt, og det går jo på ham selv eller hos andre, der er noget, der går i stykker eller sådan noget. Men altså, hvis man kan hjælpe sig selv, og specielt hinanden, i et makkerpar eller en kollegagruppe, med lad os lige trække vejret, så ryger de første 20% af skæld ud magtanvendelser. Så en tilgang til, at mennesker gør det bedst, de kan i alle situationer. Det er sådan helt for mig at se grundlæggende, hvad lover arousal der. Det er jo meget kontekstbestemt, altså meget situationsbestemt. Men igen, grundlæggende, når der er en, der får det meget svært og begynder at kaste med ting, eller vælge borgere, eller hvad man nu gør, på vej over til en anden for det ser ud til at vedkommende slå, eller personal, eller rive, eller hvad de nu gør, så er det, og det her det kan jo gå meget, meget hurtigt, men tænke igennem, hvad har jeg af muligheder, hvor ligesom når politiet står over for en eller anden ting,
Så har de deres tjenestepistol, de har den fysiske magtanvendelse. Men politiet de når at tænke igennem alle mulige andre muligheder, før de trækker det. Og det plejer gerne at sammenligne med, at vi skal nå at tænke alle de her ting igennem. En af tingene, som er vigtige for pædagogisk personale, det er jo at lave personalskift, når det er muligt, og det giver mening. Og nogle gange så skal man selv, eller når man selv har mulighed for det, og sige, kan du, fordi jeg er fyldt helt op, eller det bliver ikke godt. Og andre gange så er det jo rigtig godt, hvis man har en marked kollega, som kan sige, vi skifter lige. Fordi så kan vedkommende se, at det her det trapper kun opad. Og så kan man jo have aftalt nogle koder eller noget, et eller andet med, jeg havde en kollega, hvor vi havde det, at hun kunne sige til mig, at Michael, der er kaffe ude i køkkenet, og så kunne jeg jo også, fordi jeg var inviteret ind i det her high arousal forløb, og så kunne jeg sige, jeg skal ikke have noget kaffe nu. Jo, du skal gå ud i køkkenet og tage en kop kaffe. Jo. Og der er også telefon til dig, eller sådan noget. Lige frem, gå ind og overtage for hinanden. Der skal jo være sådan der skal jo være en kultur, der skal være en tryghed i personalegruppen, at når jeg overruler dig i praksis, så er det ikke for at overrule, men så er det for at hjælpe alle. Jeg ser lige tiden an, som kan være få sekunder, men kan man nå at tælle, eller kan man nå at, i stedet for at være sådan her, have øjenkontakt, kan man så holde siden til, fordi jeg kan jo sagtens stadigvæk fornemme, hvad der kommer flyvende, eller hvor du er henne, eller sådan lidt din ansigtsudtryk, i stedet for at vende helt rundt, så jeg ignorerer, og jeg ikke har kontrol over situationen. Men altså bare det, at man gør sådan i stedet for at stå op, at man sætter sig ned, hvis man vurderer, det er muligt. Fordi der er forskel på en dreng på 6 år, som går i affekt, og så en voksen eller 37 eller et eller andet, som er 3 gange større end en selv. Men sæt sig ned, undgå, fjerne øjenkontakten, fjerne sig fra døren, så vedkommende har mulighed for at gå ud. Hvor altså, man er et sted, hvor der ikke er hul igennem. Og der skal man skærme, man skal være til stede, man skal have det overskud, som barnet ikke har. Og så, når man kommer ned igen, hvis vi har sådan en stressmodel, eller forløb, belastningsforløb, når man så kommer ned igen, så er det, at vi kan sidde samtidig med, at vi måske sidder og kigger på, hvad der skete, og fik vi nogle rifter og sådan nogle ting, eller går og rydder lidt op, så kan vi måske begynde at tale om, at det, der sker for mig, eller ved mig, når du har det sådan, eller nu kommer du ikke med på tur, og ikke at det er din skyld, men det er det, der er effekten, ikke konsekvensen, ikke konsekvenspædagogikken, men det er det, der er effekten, at jeg vurderede, at de andre så måtte køre i svømmehallen, og så bliver jeg helt tilbage, så give mulighed for, at vedkommende kan komme ud af vinduet eller ud af døren, så der er vi kalder det, så der er en flugtmulighed. Men også for mig, at det krav, jeg har stillet, som jo typisk udløser sådan noget her, på en eller anden måde, og krav, det er en meget, meget bred forståelse, fordi kravet kan bare være, at det er mig, der banker på og siger, hej, det er mig, der skal være her i eftermiddag og i aften, og det, at der kommer en anden, så får vedkommende det svært, og det kan være et stort krav i sig selv. Det kan være svært for personalet måske at forstå, fordi jeg gjorde jo ikke noget, det kom som liv fra en klar himmel. Det er der ikke noget, der gør.
Så der er altid en eller anden forhistorie. Og en erkendelse af, at det behøver ikke at have noget med mig at gøre, men der er sket et eller andet i livet, så det borger barns liv før. Så det med at trække vejret til, det med at huske sig selv på, eller hinanden, at vedkommende gør det så godt som muligt. Det med at aflede lektioner på gulvet, eller at der kommer en anden og siger, de nye Pokémon-kort er kommet. Det er afledning super godt, fordi hvis det kan få en til at komme ud af det mønster, som mange af de her mennesker har meget træning i, fordi de kommer tit i high arousal, bliver meget belastet, effekt, kaos. Og så kan vi undgå det, så skal vi absolut gøre det. Og så er det hvis vi er fysisk og tæt på hinanden, så prøver det med at spænde op så meget man nu kan, når adrenalin det begynder at blod løber hurtigt, og adrenalin den begynder at pumpe. Men altså, fordi vi affektsmitter, altså vi smitter hinanden med, kan man være rolig, kan man være sådan grounded, hvile i sig selv, ved at jeg har styr på det, og vi har tid nok, fordi kommer du ikke til redning nu, så gør du det næste tirsdag, eller sådan noget. Så vi har livet foran os, og kan man have sådan en, ikke være ligeglad absolut, men have sådan en holdning, at ja, så har vi matematik den anden dag, eller også så får du børste tænder lidt mere i aften, når Hanne kommer, eller sådan noget. Så skriver jeg bare det at vi sprang tandbørstning over, eller alle de her ting, som kan presse os som personale. Det kan være med til at give den her ro, at jeg bliver hos dig. Jeg vil med at sige noget nu, fordi jeg kan se, at du har det rigtig skidt med at blive hos dig. Så på forskellige måder kan aflede affektsmitte med mit overskud, eller mine kognitive kompetencer, eller min faglige viden, eller hvad det nu måtte være, at jeg kan låne af mit overskud på en eller anden måde. Forskellige ting i det spørgsmål, tænker jeg, fordi der er helt grundlæggende den her tankegang, som både er en voksen tankegang, en neotypisk tankegang, en, kognitiv, også der er mere kognitivt udviklet end andre, tankegang, at det du gør har nogle konsekvenser. Og der er nogen, der bruger det her begreb konsekvenspædagogik. At man lærer af sine handlinger. Og det er jo rigtig langt hen ad vejen, hvis man kan det. Mange af de mennesker, som vi har med at gøre, de har svært ved det. Og når vi taler om det der med konsekvenser, så bliver det meget nemt til, at det er os, som hjælper, guider, underviser, støtter, at det er vores normer, det er vores standarder, der gør sig gældende, at så må de jo lære det. Så i stedet for at tænke, at jamen, det er jo derfor, eller det er jo netop derfor, at han ikke har lært det, at han er kommet i den her situation, hvor han begynder at slå og sparke, eller bliver helt apatisk, eller ikke mister forskellige funktioner, lige pludselig ikke kan tale, eller lige pludselig ikke kan indtage føde, eller hvad det nu måtte være. Og det er fordi, man er bragt i en situation, hvor man er meget belastet, hvor man har det meget skidt. Så
Så den her, jeg er opmærksom, når jeg blandt personaler, og også hos forældre for den sags skyld, men i særdeleshed hos personaler, bruger eller tænker konsekvenspædagogik forstået på den måde, at så må du lære det, at hvis du taler sådan til mig i dag, så kan du ikke komme med i Tivoli næste uge. Og det er der rigtig mange børn, der ikke er så langt i deres udvikling, eller mennesker med autisme, eller andre, som er presset på en eller anden måde, som har svært ved at lave de her koblinger, selv lave de her forløb, at hvis jeg gør sådan nu, så sker der noget andet til den tid. Så skal vi også introducere de mennesker, som vi samarbejder med, for hvilken effekter det har, at når du gør sådan, hvilken effekt det har på mig, eller hvilken effekt det har på de andre børn eller borgere, eller så kan jeg blive rigtig glad, eller jeg kan blive forvirret, eller jeg kan blive ærgerlig, eller jeg kan blive et eller andet. Ikke at jeg skal vise, at jeg er vred, eller at jeg er, men jeg kan godt fortælle, hvordan jeg har det. Så den konsekvens, eller den effekt, det har på andre mennesker, skal vi selvfølgelig, alt efter hvor vedkommende er, skal vi introducere, skal vi fortælle. Men tro, at vedkommende selv kan regne det ud, og specielt med de effekt, at nu skal du stoppe, for ellers så kommer du ikke, så er der ikke nogen popcorn i aften, eller så er der ikke et eller andet, hvad vi nu kan finde på i afmagt, og tænke, så kan vi ramme ham på det, eller så er der ikke mere iPad-tid, eller så er der et eller andet. Og det er jo som regel nogle af de ting, som gør rigtig ondt for vedkommende, og som i low around tilgang hellere skulle putte ind og sige, ved du hvad, jeg har åbnet kattevideoer, for selvfølgelig skal du se iPad resten af dagen, eller indtil du har det bedre. Mange af de her mennesker, enten det er helt små børn, eller det er voksne med forskellige problematikker, så har de generelt svært ved selv at lave de her forløb, lave de her beregninger. Hvis jeg gør sådan, hvis jeg bare skæver mig, så får jeg også pandekager hver dag. Der er mange personaler, der er mange forældre, der er på vagt over for det, og der kan føle, at det skal de ikke belønnes for. Og så kan vi have sådan nogle forskellige termer, eller sætninger med, at hun skal ikke have mere på den, eller hun prøver bare at tage styringen, eller han skal kontrollere det hele, eller et eller andet. Der kan man gå videre hos Dorte Birkmos og forrådelsescirkel med, at vi får en tanke om et eller andet, og så begynder vi at handle på det, og så begynder vi at forklare det rent fagligt med, at han laver splitting i personalegruppen. Barnet er 3 år, og kognitivt ikke særlig godt udviklet, men alligevel kan vi komme til at sige sådan noget, eller en voksen beboer, at vedkommende laver sådan nogle ting, og ligger sikkert ud, tænker nogle planer om morgenen i dag, når Hanne kommer, så skal jeg sætte med, og sådan noget. Og det er helt naturligt, at vi kommer til at tænke sådan, og forklare sådan vores virkelighed, eller oplevelse af virkeligheden, men det er ikke rigtigt. Hvis jeg skulle leve i sådan et liv, så ville det jo være det, nogen kalder sådan et leverpostejsliv, eller grå hverdag, eller hvor der ikke sker nogen udsving af nogen ting. Altså sådan er livet ikke. Tidligere på Anders Vænge, der brugte vi medicin, eller det gjorde man her, for at holde den der, prøve at holde sådan konstant, og det kan man jo sagtens gøre, enten ved at bruge læderbælter eller medicin ved at fiksere mennesker på et bestemt niveau, men det gør vi jo ikke mere, gudskelov. Derimod så lever vi, går på arbejde i andre menneskers liv, og
Og altså vores arbejdsliv er snit op til deres privatliv. Liv kører op og ned. Og det kan vi ikke lave om på, det skal vi ikke lave om på. Det er hyppigheden, hvor ofte det sker. Om det sker 4 gange om dagen, eller det sker en gang, eller det bliver efterår, og i november, så får hun det tit. Så ryger hun derned og får det skidt. Eller det er kun i nogle situationer, når vi spiser, eller det er kun i forbindelse med blæskift, eller det er kun i forbindelse med matematik, eller hvad det nu er. Dybden, hvor langt vi ryger ned, om hele klasseværelset bliver splittet af det, eller altså effekten af det, eller det er bare døren, der bliver smækket, eller i stedet for at jeg bliver revet og sparket, at jeg så bare får en fuckfinger. Tredje ting, som vi skal pille ved eller være opmærksom på, det er varigheden. Fordi hvis vi er hernede i lang tid, så er det, at vi kan tale stress, angst, depression, selvskadende adfærd, spiseforstyrrelse, alle de her følgeting af at have det skidt og komme herned. Så tanken om no arousal, eller ingen krav, eller sådan noget, det er kun teoretisk i mine øjne, fordi virkeligheden, levet liv, praksis, eller hvad vi hverdag, hvad vi skal kalde det kører sådan. Kan man jo hente i mine øjne rigtig meget i narrativ tilgang, det her med, hvad er det, der går godt, og kan vi gøre mere af det? Hvad er det, der sker, når Cecilie hun er på arbejde om morgenen? Fordi jeg oplever ham ikke sådan om morgenen, eller hvad er det, der sker i idræt, eller hvad er det, der sker i nogle bestemte situationer, hvor det går godt. Men hvad er det, der sker der? Jo, det er fordi, hun er meget, for det første så lugter hun ikke af kaffe ud af munden, som Michael gør. Det er ganske forfærdeligt, når man kommer tæt på og skal hjælpe, eller sige godmorgen, eller sådan noget. Eller også er hun meget forudsigelig. Eller også så har hun en stemme, der bare er sukker inde i ørerne, eller et eller andet, der er noget omkring den måde, som hun kommer ind på værelset om morgenen og venter med at trække gardinerne hurtigt fra og siger, godmorgen, nu skal vi op og se en dejlig dag. Men hun kommer ind stille og roligt. Eller hun netop kommer ind og laver det der boost, eller hvad det nu er. Vi skal hele tiden have opmærksomhed på forskellige måder, hvad der går godt, og hvad der er godt. Men metodisk, kunstigt, have øje på alle de der sprækker og undtagelser. Hun siger godmorgen til mig. Eller jeg har lagt mærke til, at når han er nede på multibanen, så hjælper han de små. Eller når jeg kører hen ind til taxa, så siger hun altid god weekend. Eller så er der nogle borgere eller elever, som siger, jeg vil gerne undgå at komme i de her situationer, hvor jeg kommer helt op. Det vil jeg gerne, fordi jeg vil gerne lave mit liv om, eller jeg plejer gerne at sige, at jeg har aldrig mødt en elev, som ikke gerne vil i skole. Jeg har ikke mødt en elev, som ikke gerne vil have venner, eller gøre, hvad de voksne sagde, eller lade være med at sparke mig, eller kalde mig grimme ting, eller sådan noget. Men jeg har mødt et hav af dem, som ikke kunne af forskellige grunde, ikke kunne lade være, eller komme til at gøre. Og bare det, at vi bruger vendingen, at han blev grebet af vreden, eller forvirringen, eller ærgelsen, eller et eller andet. Hvis vi bare laver den der nuance på, at nu var hun sgu sur igen. Det kan godt være, at hun stod sådan, og hun råbte af os og sådan noget, men
hvis vi bare laver nuancen, at der var et eller andet på spil. Hun blev grebet af uroen, eller nu fik hun den der bestemmerstemme, eller bare det at i talesætte over for hinanden, uden at det er barnligt, eller på den måde latterliggørende. Men det er med til at ændre lidt på vores mindset. Ja. Noget i det her setup, og vende ryggen til og ikke med op, når nu alle de andre står op, og vi skal to. Så tænke sig selv ind, og det, når vi sidder her, er det jo sådan meget naturligt, men det er en af de ting, der kan være rigtig svære i praksis. Fordi nu har jeg været her de sidste 20 år, og han har ikke lært det endnu. Eller han gør det altid, når en eller anden situation. Men tænke ind, at selvom det går, og selvom det koster penge, og selvom han mister venner, og selvom alt muligt, og han får hudproblemer ved at lade være med det, eller ikke gøre det, eller tage creme med igen, eller hvad det må være, så gør han det bedste, han kan. Det er en strategi til at overleve, altså kun holde ud og være i verden.